En smuk sommerdag sejlede den lille båd Yrsa fra havnen i Lissabon. På båden var mange rejsende. En af dem var maskandiser Harbengut. Han havde købt en masse dejlige ting og sager på markeder, og han ville sælge dem i sin egen butik, når han kom hjem. Kaptajnen så lidt bekymret ud, da Harbengut kom slæbende med sin tunge kuffert. Puha, sagde han. Jeg er bange for, at vi er lidt tungt læsset. Men de sejlede alligevel afsted ud på det store hav. Da de var midt ude på de blå bølger, hørte de brag i det fjerne. Langt borte så de en vulkan, der brusede aske og ild op mod himlen, der blev mørk og truende. Bølgerne rejste sig, og vinden susede. Båden lå så tungt i vandet, at bølgerne plaskede ind over dækket. Knap havde de rejsende øset vandet tilbage i havet, før en ny bølge kom brusende ind over dem. Vi må gøre båden lettere, så den ikke ligger så dybt i vandet, råbte en mand. Kast alle tingene i vandet, råbte kaptajnens datter, og alle de rejsende nikkede. Det var det eneste, der var at gøre. Kun Harbengut klynkede og klagede, da hans kuffert blev kastet i vandet. Alle mine fine ting, sukkede han. Men de rejsende var reddet, og båden sejlede sikkert til sin havn. Tilbage i havet lå en rød kuffert fyldt med ting og sager. Den skulpede gennem vandet over bølgerne, og den drev med vand og vind ind på en øde ø. Her landede den i sandet, og låget sprang op. Ud tumlede den ene ting efter den anden. Alle var svimle og trætte efter den voldsomme rejse i den mørke kuffert. Tingene så sig om på øen. Det var næsten tom, undtagen i toppen af øen, hvor et højt hus stod. De traskede trætte op til den flotte indgang. Nøglen hoppede op i låsen og åbnede døren. Det var et gammelt hotel, og selvom det var tydeligt, at der ikke havde været nogen mennesker i evigheder, så var alting så flot alligevel. Alle tingene gik lettet ind i den nydelige hall. De smed sig i sengene på de skønne værelser og faldt udmattet om i de smukke lænestole. Og sådan gik det til, at tingene kom til at bo på hotellet. Børsten og sæben og alle de andre sager gjorde hotellet rent og smukt, og de spiste kokosnødder fra palmerne på øen og drak kokosmælken. Men tingene var mange, og palmerne var få, og snart var der ikke mere mad tilbage. Vandet i øens vandløb var giftigt, og alle tingene blev mere og mere sultne og tørstige. Jeg er rigtig sulten, er der ikke noget mad? Hver dag sad tingene uden for deres hotel og spejdede efter en båd eller andre tegn på liv, eller nogen, der kunne hjælpe dem. Og så, endelig, en dag, så de i det fjerne en flyvende skime. Den fløj langt borte i horisonten, men langsomt kom den nærmere og nærmere. Alle tingene glædede sig, så de næsten ikke kunne stå stille. Var det spændende? Jeg glæder mig. Endelig var flyet lige over dem. Den lille kam vinkede med et palmeblad, for at flyveren skulle se dem og lande. Men i stedet... med flyvemaskinen den ene bombe efter den anden ned på øen. Tingene gispede af forskrækkelse og chok. Hvad skete der dog? Vi må løbe til hotellets kælder, råbte børsten. Åh, der er så uhyggeligt, klynkede en. Men bomberne faldt, og tingene kæmpede sig op gennem sandet til hotellet og løb gennem hallen ned ad trappen til kælderen dybt, dybt nede. De åbnede døren til kælderen og fik sig endnu et grimt chok. For nok var kælderen tom for ting, men den var hverken tom for spøgelser eller monstre. Frem fra alle hjørner i mørket kom de krybende, susende og kravlende. Til sidst
stod tingene helt omringede af de vilde kælderuhyre, og de rystede og klynkede, indtil et af spøgelserne sagde, jamen, der er jo slet ikke noget mad blandt dem. Ew, mumlede både spøgelser og monstre, og satte sig ned på det kolde stengulv. Jamen, er I også bare sultne? Spurgte uret. Vi savner også noget at spise. Vi håbede sådan, at flyet derude kunne hjælpe, men de smed bare bomber. Hvad siger du? Sagde et spøgelse. Bomber? Det kan jo være, at det er de madbomber, jeg bestilte for cirka 500 år siden. Jeg gjorde det per flaskepost, og ja, det kan jo tage sin tid. Spøgelserne listede ud på stranden, for selvom det havde været rigtige bomber, så gør den slags ingen skade på spøgelser. De er jo bare lavet af luft. Men tænk engang. Det var lige præcis bare bomber fyldt med mad og frugt og vand og mælk, og ikke mindst frø til at dyrke marker med bær og grøntsager og korn til at lave brød af. Alle jublede. Kære ting, sagde spøgelset. Nok var det mig, der i sin tid bestilte disse dejlige ting og sager. Men nu bor I også på øen, og I er her med både vores naboer og vores venner. Alle tingene blev så rørte over spøgelsets venlighed og hjertevarme. Ej, hvor en lettelse at have mødt så dejligt et spøgelse, når nøden var størst. Og monstrene, de var akkurat lige så kærlige. De elskede at kramme. Nogle af dem havde mange arme, så de krammede ekstra godt. Og der var flere af tingene, der længe havde savnet varme knus. Det gjorde dem helt lykkelige indeni, at have fundet nogen, der med glæde ville give dem det. Ja, så sådan kunne det gå, at de ting, der skulle være solgt i en butik, endte med at bo på verdens bedste mystiske hotel. For det var sådan, anden A fra Ellebjerg Skole fandt på det.